Jeg er din amygdala. En raket, der fyrer sig, fyrer sig. En raket, der fyrer sig. Så siger hjernen, ding, ding, ding. Kroppen følger med, ding, ding, ding. Med, ding, ding. Kroppen følger med, ding, ding, ding. Jeg kan gøre dig rigtig vred. Jeg kan også gøre dig bange. Vær og strække. Mange gange, mange gange. Mange gange. Jeg bliver rolig snart igen, når du gør mig til din ven, til din ven. Når du gør mig til din ven. Gør fast lungerne helt små. Så vær til din tog, til din tog. Træk så vær til din tog. Sejt, kan I gøre det? Træk vejret til tågen. Herud igen. Og så det sidste vers. Kom du der, amygdala. Hej med dig. God dag, god dag. God dag, god dag. Hej med dig. God dag. Sejt.